her er avisen. Her er Tryksen, og her er alle dem, der hjælper ham. Christian Knald skriver om sport og spænding. Estrid Rasp skriver til spalten Math og Maver. Victor Vind skriver for læserne om vejret i går, og måske i fremtiden. Futura skriver om stjerner og støv, og om det, der vil komme i fremtiden. Lille Jensen sørger for ro, orden og renlighed, og dagens digt. Fordi Fart henter hver dag alle aviserne, så de kan nå at komme med Færøen. Det er Tryksens avis, og som han siger, avisen skal ud. Det bliver altid avis. Lad mig lige se. Herreløs hund uden halsbånd, der er muligvis tale om optrævling af en røverbande, i det hunden snusede meget rundt nede ved banken. Og så til sagen. Hvordan går det med den opslåede lommekniv ved den væltede bænk i parken? Hvor er politiet henne i denne sag? Jo, gartneren er blevet bedt om at rejse bænken. Og kniven er på hittegodskontoret. Det her skal frem. Lars Fredrik, jeg går i maskinen. Hej, Knald. Ja, for det er dig, der står for avisen i dag. Er der allerede i maskinen? Bliver det en god avis, Knald? Ja, fantastisk. To tophistorier. Jeg mangler bare dagens digt. Kan du ikke lave det? Nej, dagens digt? Nej, det er Lille Jensen og Tryksen, der kan det. Sådan. Alle vinterens mange fugle lider under den svære kugle. Og det kan man. Jeg går lige over på grillen og spørger, om nogen af de andre kan finde på noget. Så er avisen klar. Vi mangler kun dagens digt. Freddy. Hvor er du, Freddy? Og man skal da også klare alting selv. Dagens digt, Nassi. Hvad gør man, hvis der står en morder? Hvad rimer på morder? Nej, hvad gør man, hvis der står en tyv? Liv. Skyv. Hvad gør man, hvis der står en røver? Løver. Nej, nej, nej. Hvad gør man, hvis der står en skurk? Man slår ham. Med en agurk. Ja, det forbliver, det forbliver. Avisen skal ud. Jeg går i maskinen. Juhu! Det er Estrid Rasp, en ny opskrift til mad og maver. Det, som jeg har fundet på til i dag, det er en fødselsdagskage til ved juletid. Det er denne her. Fordi ved juletid, der får man aldrig så mange gaver, fordi det er så tæt på ved jul. Se, det som er meget vigtigt, når man laver en opskrift, det er bordmiljøet. Bordmiljøet skal være pænt, og her har jeg en dejlig dækkeserviet. Og her har jeg en lille kage tallerken, fordi det er en legekage, jeg vil lave i dag, med forskellige bunde. Vi skal også have en lille grankvist i baggrunden, og et lille stearinlys, der helst skal være tændt. Intet er så lækkert ved maden, som netop et tændt stearinlys. Således. Og så skal vi rykke i gang med legekagen. Den består af lag, deraf navnet legekage. Og jeg synes også, det historiske skal være i orden. På det første lag, der lægger vi en masse råcreme. Der lægger vi råcreme her. Der er et lag med råcreme. Råcreme, det er ikke fordi, det er råt. Det er koldt. Og råt og koldt, det har lidt med hinanden at gøre. Så lægger vi et lag til på. Og oven på det næste lag, der havde jeg tænkt mig, at vi skulle lægge lidt flødeskum. Jeg har lidt dejligt frisk pisket flødeskum her, som vi lægger på dette lag. Således. Og så skal vi have en lagkagebund til på, og den skal være øverst, den skal have glasur på. Det har vi her, det er noget smeltet sukker med lidt chokolade på. Chokolade, det ser vældig festligt ud på toppen af sådan en fødselsdags lagkage. Og vi kan gøre mere ud af den. Man kan komme lidt violer på, lidt kandiserede violer. Det giver sådan en smuk blomsterbund på fødselsdagskagen. Så kan vi lægge nogle roser af marcipan, det kan spises. Det er vældig lækkert. Lægger vi hver side af kagen. Ser vældig festligt ud. Og endelig så tager vi sådan en lille sprøjte med flødeskum, og så sprøjter vi en lille bord på hen over hele kagen. Det ser vældig festligt ud. Det, som er så utrolig vigtigt, når man laver sin kage, det er, at den har en smuk afslutning. At den bliver serveret, så den tager sig lækkert ud. Vi fjerner lige det værste overflødet. Sådan. Estrid Rasps fødselsdagskage ved juletid. Her er opskriften. Tryksen. Ja. Nå, han er der ikke.
Men hvem skal så fotografere kagen? Åh, jeg tror, jeg går over efter Freddy. Han sidder sikkert over på grillen. Han har jo ikke meget kultur. Nydeligt. Hallo, det er avisen. Knald her. Hvor er det dem, Lille Jensen? Det bliver en fin avis i dag. To tophistorier. Det kniver bare lidt med dagens digt. Ja, det lyder fint. Ja, husk, når sneen smelter væk, titter frem en vintergæk. Fint, Lille Jensen. Nå, interesserer de dem for Pottepartiet? Også de? Nej, de har ikke smidt nogen potte væk. Den står her. Ja. Nå, hvad synes de så om den med den åbenstående lommekniv ved den væltede bænk i parken? Jamen tak, Lille Jensen. Jeg skriver digtet med det samme. Tak. Okay. Paper ind. Står så underligt højt. Glimrende skrivehøjt, vi hører. Smitter væk. Så titter frem. En vinter gæk. Okay. Så er det bare i maskinen at få det trygt. Avisen skal ud. Hvor er man den kage, jeg skulle fotografere? Det er da mærkeligt. Det kan da ikke være den der. Det ligner det slet ikke Estrid Rasmus bordmiljøer. Nå, det smager meget godt. Jeg må da ikke have flyttet skrymmeskinen. Ja, okay. Så er avisen klar. Vi skal lige have fotografiet med Estrid Rasps fødselsdagskage ved juletid, og så dagens digt. I vinter og slud, avisen skal ud. Jeg har selv digtet et. Kom, så skal du høre. Tænk, når sneen smelter væk, vokser frem en vintergæk. Ja, det lyder meget kønt. Nå, jeg tager aviserne. Okay, gør det, min dreng. Og afsted med den. Der er to bunter i dag. Den er fantastisk god, avisen i dag. Christian Knald. Redaktør. Jeg må hellere se, om han har nået det. Han nåede det lige. Gamle pøs. Pøs. Dejligt vejr, gamle pøs. Nu skal vi to over til Græs og se, om avisen er kommet. Den kommer! Sådan en! Fuld kraft! Stop!
Hold up to bed! Hold up to så sandt, jeg hedder Evald Jeremias Peter Valdemar Sofus Frederik Gus. Tag den landkrabbe med vinge... sådan! Kom her og vælte Gertrud sådan en landkrabbe. Ja, kom så gamle pøs. Så går vi op til Græs og henter avisen og får en kop. Kom ind, landkrabbe! Kom her og vælte Gertrud! Dag, Gus. Sikket humør, du er i. Ja, sådan en landkrabbe. Han væltede Gertrud. Gertrud? Jamen, han hedder da Pøs. Nej, det er jo ikke Pøs. Det er Gertrud. Galionsfiguren. Galionsfiguren? Nå, den der statue. Nej, det er en galionsfigur. I gamle dage havde vi galionsfigurer foran på skibene. Det har man ikke mere. Se nu den færge. Er avisen kommet? Ja, ja. Kom bare ind. Ja, ja, det var avisen. Let prise til Nordost, gamle pøs. Ja, ja, men nu går jeg ud til låsen og læser avisen. Let anker, gamle pøs. Mor, jeg går lige med de andre. Hvor skal du hen? Jeg skal bare over i HH. HH? Hvor er det? Det er en hemmelighed. Nå. Ja, ja. Og så tager du pænt mod besked, mens far er ude og sejle det store skib gennem den smalle rende. Farvel, far. Marvin. Sydøst 4-6. Disselbær skifter. Farvel, far. Hele hestebær. Farvel, far. Nu taler du pænt, fordi nu kommer kaptajn Gus. Kaptajn Gus, hele hestebær. Goddag, far. Goddag, mig. Er låsen hjemme? Goddag, far. Kaptajn Hestebær. Marvin, sydøst 4-6. Disselbær skifter. Hestebær. Goddag, kaptajn. Nå. Nu goddag, lås. Dejligt vejr. Sydøst 4-6. Disselbær. Hele hestebær skifter. Jeg synes, hun snakker meget om hestebær i dag. Det er børnene. Hun lærer så meget af børnene. Nå. Dejligt vejr i dag. Let brise til nordost. Ja, det er vel ikke som i gamle dage. Nej, der var der storme til. Jeg kan huske i 24... Hele hestebær. 24 hele hestebær. Skift op. Ja, det var... Jeg må se at komme ud. Farvel så længe. Ja, god vind. Farvel, far. God vind, far. 24 hele hestebær. Skift op. Så den papegøje bliver værd og værd. Kom nu, gamle pøs. Jeg stamper ulen for, men tilbage til riser ud, og en gamle bulle rykker for. For en krone op, jeg stamper ulen for, men tilbage til riser ud, og en gamle bulle rykker for. For en krone hej, jeg stamper ulen for, men tilbage til riser ud, og en gamle bulle rykker for. For en krone op, hele hestebær, og bulle rykker. Nå, Gus. Er du vred, Gus? Hvorfor det, din hønæse? Nå, pøs. Din sønæse. Læser du? Hvad, Gus? Læser du? Hvem, mig? Kan pøs godt læse? Nej. Der er de andre. Vi leder efter dig, Gus. Hvad laver I her?
Hvad er der? Vi skulle spørge dig om noget, Gus. Om hvad? Om hvordan vi finder skatten. Ja, hvordan gør vi, hvad? Ja, vi ville altså gerne vide, hvordan man bruger sådan et skattekort. Nå. Jo, se en gang. Ja, jeg tror simpelthen, det var på Ny Guinea. Der skulle jeg engang finde en skat. Se, jeg tog kortet. Hvor er kortet? Her. Tak. Så holdt jeg kortet foran mig, og så gik jeg 8 skridt frem. Så drejede jeg mod ost. Det betyder mod øst. Shhh. Det er okay. Mod ost. Og så gik jeg 35 skridt fremad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og hvad så? Shhh. Okay. Ja, så tror jeg nok, at der stod et træ. Se, det kravlede jeg så op i. Hvor skal den så der? Næh. Det må jeg grave ned et andet sted. Hvad skal vi så gøre? I skal gøre det, der står i skriften der på kortet. Hvis nu der står, gå 8 skridt frem, så går man 8 skridt frem. Og så... Altså, hvad står der? Der står, ansigtet vendt mod den vaklende ost. Tog jeg den tredje regnet fra ost. 7 tommer nede er godt begyndt. Skrinet er spækket med stor ulens ynt. Kan I finde ud af det? Jamen, I hørte jo selv, hvad kaptajn Gus sagde. Han holdt kortet foran sig. Sådan. Og så gik han 8 skridt fremad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sådan. Og hvad var det så, han gjorde? Så drejede han mod øst. Det er der, solen står op. Sådan. Og hvad så? Så gik han 35 skridt fremad. Ja. Ja, det er rigtigt. Altså, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvad nu? Nu kan jeg ikke komme videre. Hvad nu? Du kan bare gå igennem forretningen, ikke? Kom. Ja. 8, 9, 10. Goddag. 11, 12, 13, 14, farvel, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Øv! Du har revet dine bukser, Anton. Det vil jeg godt. Så bliver mor gal, kan du tro. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27... Puh, 28, 29, 30, 31, 32, 33, Anton. Jeg ved det godt. 34, 35. Her skulle stå et træ. Jamen, har der ikke noget træ? Jamen, han sagde... Han sagde, at han kravlede op i træet. Det var mærkeligt. Er du sikker på, at du drejede mod øst? Ja, helt sikker. Ja, nej, ikke helt. Vi prøver igen. Kom, nu er det mig. Jeg holder kortet foran mig. Sådan. Og så 8 skridt. 1, 2, 3, 4, 6... 5. Hvad siger du? 5. Du sagde 1, 2, 3, 4, 6. Jeg sagde 5. 1, 2, 3, 4, 6, 5, 7, 8. Du sagde... Hvad skidt med det, han talte til 8? Hvad er der nu? Ikke noget. Nej, jeg gider ikke være med mere.
Så skal du dreje mod øst. Jeg gider ikke være med. Mod øst, det er den vej. Nej, det er den vej. 1, 2, 3, 4, 6, 5. '57, '58, '59, '60, '61. Og så gravede jeg ned, og der var skatkisten. Skatkisten med alle guldpengene i? Næh, den var jo tom. Nå, men gamle pøs og jeg, vi skal jo ind og køre kødben til hende. Kom, gamle pøs. Men gør I nu bare, som jeg har sagt, så skal I nok finde skatten. Skulle vi prøve, om vi kunne finde skatten? Vi skal bare begynde med kortet i hånden, og så skal vi gå 8 skridt fremad. Vi er begyndt. 20, 21, flyt dig. 22, 23, 24, 26, 25. Her. Det er her. Jamen, der er ikke noget træ. Hvad kalder der så det? Et plankeværk. Er det måske ikke et træ? Det er her. Er det plankeværftet? Nej, det må være her. Vi skal klatre op ad plankeværket. Det var ikke det, inde i skibsværket. Skibsværket? Nej, det hedder skibsværftet. Mor kaldte. Du har ravnet dine bukser, Anton. Der. Vil jeg godt. Mor bliver vred. Kom. Hej. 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 Jeg gemmer kortet det hemmelige sted. Okay. Thank you.
Da-da-da. Jingle bells, dee-da-doo-da-da. Beep, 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 beep